de erfaringer, vi har i Danmark. Hvorfor skal din karakter i tysk, fransk eller måske oldtidskundskab være afgørende for, om du kan læse jura eller ej, eksempelvis? Jeg synes bare, det er noget pjat, at man skal have den højeste karakter for at komme ind på en bestemt uddannelse på universitetet. Vi tror på fremtiden. For nogle gange har din karakter i for eksempel tysk eller fransk eller oldtidskundskab intet at gøre med den uddannelse, du gerne vil ind på. Men alligevel er alting baseret på snit. Jeg synes, det skal være lettere at komme ind via kvote 2, hvor der eksempelvis er en prøve, som egentlig tester dig på, hvor god du er til de fag, som du skal bruge på den uddannelse, du gerne vil ind på. Det sagde jeg til uddannelsesministeren. Hvordan kunne man ændre kriterierne så, at man netop, som du var ind på, kunne gøre, at man kom ind på, altså optagelsen på universiteter var baseret på andet end snit, fordi et tal skal ikke være afgørende for, hvor dygtig du er. Slet ikke inden for det fag, som du gerne vil have uddannelse inden for. Så om man kunne kigge på, hvad er det, faget kræver, om du har de rigtige karakterer der, eller om man kunne kigge på, hvad er det for nogle kompetencer, du har også kommet til en prøve, optagelsesprøve, som kan afgøre, om du er egnet eller ej, uanset hvad det er for et snit, du har. Vi har faktisk nogle erfaringer med det i Danmark. Eksempelvis Journalisthøjskolen og nogle af designuddannelserne. Men Journalisthøjskolen i Aarhus har jo sådan en meget berømt optagelsesprøve. Men de her er jo også kendetegnet ved, at der stort set ikke er frafald på deres uddannelse, fordi når folk først er sluppet igennem den der meget omfattende prøve, så er de jo så begejstret for at være kommet ind, og man har fået fundet dem, som har de rigtige forudsætninger for at gennemføre. Og det er jo nogle af de erfaringer, vi gerne vil trække med videre. Og selvfølgelig betyder det jo også noget, altså at karaktergennemsnittet fortæller jo også lidt om, hvilke forudsætninger man har for forskellige ting. Men det vi jo bare kan se, det er, at det har altså også en tendens til at påvirke, at nogle af de uddannelser, der er mest konkurrence om, jamen, så bliver det dem, som var dygtige i gymnasiet, og det giver så sådan et meget ensidigt optag. Det har vi set eksempelvis på lægestudiet. Der har vi jo brug for en mangfoldighed af forskellige former for lægestuderende, fordi der er stor forskel på, at skal være børnemediciner eller ortopædkirurger skal stå og save i vores ben og arme. Men hvis alle dem, der bliver optaget, de har den samme profil, jamen, så kommer vi til at mangle læger til forskellige specialer. Så det er altså ret afgørende, ikke bare for den enkelte, men også for samfundet, at vi har en mangfoldighed i vores optag, og derfor er vi nødt til at finde andre måder at supplere karaktergennemsnittet. Jeg opstiller til kommunalvalget i Køge for det radikale Venstre, fordi demokratiske unge skal skabe Køges fremtid.